Hej Stephanie. Hej. Du er også en del af centret hernede. Ja. Hvor gammel er du, og hvor spiller du hen? Jeg er 18 år, og jeg spiller i Aarhus FK, og er lige begyndt at spille i Kiel. Ja. Nede i regionalligaen i Tyskland, Nordtyskland. Spændende. Ja. Hvad er forskellen på at spille i Danmark og spille i Tyskland? Der er rigtig mange flere damer at spille mod. Ja. Der er mange materielle spillere, ja. Og det lærer vi at spille mod. Det gør vi ikke så meget i Danmark, der er ikke rigtig nogen materielle spillere. Er der tilskuere, når I spiller dernede? Ja, det er, men det er selvfølgelig ikke så mange, men ja. Der er nogen. Ja, spændende. Ja. Nu er der ikke så mange piger, der spiller bordtennis i Danmark. Hvad siger dine pigevenner til, at du spiller bordtennis? Kan de forstå det, og hvad synes de om det? Det tænker jeg ikke så meget over. Nej. Mange af. Ja. Hvor mange piger er I her i centret? Ja, mig og Mia og Emma. Ja. Og så er der også nogle gange Henriette og Malene fra Sjøland. Og så er der jo en del. Ja, det bliver bedre. Hvad er din håb til fremtiden som bordtennisspiller? Jamen, det er altså blive top 100 i verden. Og, ja. Det er et af mine drømmemål, men det er at blive den næste fremtid at blive en fast del af seniorlandsholdet. Ja. Og komme ud og spille nogle pro-ture. Og, ja. Har du nogle forbilleder? Ja, det har jeg. Jeg har en Tamara Bure, synes jeg spiller rigtig fedt. Ja. Så, men ja. Hvad arbejder du med i dit spil her nu? Jeg arbejder meget på at forbedre min baghånd. Ja. Og få mere greb i bolden. Ja. Rigtig meget her på tiden. Arbejder meget med min åbning og får rigtig gode retninger på rigtig god greb i bolden. Ja. Ja, jamen held og lykke med det. Mange tak. Ja.